Vi vil gerne bevise den her sætning, som hedder, at P af x er det samme som f af x plus g af x, og P mærke af x er det samme som f mærke af x plus g mærke af x. Og det er altså det samme som, at differentialkvotienten er summen af differentialkvotienten. Og vi starter med at have vores tangenthældning. Sekanthældning. Som hedder P af x0 plus h minus P af x0 over h. Så der vi går ud fra, og så sætter vi vores oplysninger ind på de her to skilte. Så kommer jeg til at stå f af x0 plus h minus plus g af x0 plus h minus g f af x0 plus g af x0. Og det er alt sammen over. Og så kan vi lige sætte sådan nogle ydre parenteser. Her, og her, og her, og her. Så er det også nemt at se, at det her, alt det der står her, det der svarer til det her punkt, og alt det der står her, det der svarer til det her. Yes. Og så vil jeg så omskrive det her. Og det kan jeg først starte med at fjerne ydre parenteser. Og så kommer det til at se sådan her ud. Minus 0. Og så bliver det her plus til et minus, fordi man ganger det ind, ganger parentesen væk. Det bliver minus g af x 0. Og det er stadigvæk over h. Ja, så er det stadigvæk over. Godt. Så kan vi jo skrive lidt om, så vi samler dem. Det kan vi gøre ved at skrive f x0 plus h plus f x0 minus g x0 plus h. Sådan at det er bare f'erne, der står herover, og g'erne, der står derovre. Over h. Og så kan vi dele dem op. Fordi det er den samme nævner. I to rykker, og så hopper vi sgu lige herover af, så vi lige kan se. Har du fast? Ja. Så der kommer til at stå f af x0 plus h plus f af x0 over h. Og den anden, det er på samme med g. Ja, den plusser vi så. Ja. Med, hvad hedder det? G 0 plus h. Det er så minus. Nu har jeg ikke så meget plads. X 0. H. Det er klokken. H. Godt. Og så kan vi jo se på hver enkelt, at hver enkelt er definitionen af differentialkvotienten. Og det kan vi også skrive som, at denne her er f af x for os selv. Og denne her over, den er så g-mærke x. Og det er så lige med vores p-mærke af x. Og det var det, vi gerne. Ja, altså at vores h går mod 0. Så det bliver ja, godt.